Leon Boss Bruno Genet Shooter ikke afskrives CSKA i Moskva, selvom franskmændene vandt med 1-0 i Rusland i det første Europa League opgør i forrige uge. Leon får i morgen besøg af CSKA Moskva i returopgøret i Europa League. Franskmændene har umiddelbart de bedste kort på hånden efter en 1-0 sejr i det første opgør, men cheftræner Bruno Genet Shooter kræver fuld koncentration fra sit mandskab. Det er vigtigt, og vi behandler kampen som to separat. Vi må have fokus på kampen i morgen. Det er alt afgørende. Det værste vi kan gøre, er at fokusere på weekendens kamp mod Marseille, selvom vi er et godt udgangspunkt, må vi ikke tro, og det værste er overstået endnu, siger Bruno Genesio til Lyons hjemmeside. Forsvarsspilleren Marcelo afgjorde det første opgør i Moskva med sin scoring i det 68. minut. Stream Lyon, CSKA Moskva, PSG Sport Player.